Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag der skal vi lege lidt med sådan en elektrisk starter. Jeg vil lige sige, at det her det er normalt ikke noget, jeg gør. Normalt, hvis en starter er defekt, så anbefaler jeg, at man går ud og køber en ny starter. Og det gør ud fra et økonomisk synspunkt. Og det kan I se, når vi går igennem her. Den her starter, den har lidt større problemer end blot selve startmekanismen her. Jeg tror, det hedder et Bendix-gear. Det her, det er også slidt, og det skal vi også have skiftet. Og var det kun det her, der var slidt? Nå, jamen, så vil man kun skifte det her og koblings... Det kan I se, når vi får det skilt ad. Og det vil sagtens kunne betale sig. Problemet med den her, det er, at hernede, hvor strømmen bliver monteret, der sidder to bolte. Den eneste her, det er kun en modholdsbolt. Det er ikke meningen, at den skal kunne dreje rundt over hovedet. Det her, det er så den bolt, der holder elkablet fast med. Og det, der ofte sker, det er, at man, når nogen vil afmontere den her, så tager de kun ved den her møtrik med en skruenøgle, og så drejer de. Og så sker der det her. Kan I se, at den kan dreje den her? Og det må den ikke, den inderste. Den knækker simpelthen derinde. Der sidder sådan noget bakelit plastikagtigt noget herinde, som er knækket, og det giver en kortslutning i starteren. Så det betyder også, at man som minimum skal have, der sidder sådan en bundplade herinde med, hvad er der, fire kul, som skal skiftes. Og det kommer vi også til at gøre i dag, men som sagt, prisen for at få købt den ind, det bundstykke her, plus man skal have det her skiftet, når det er slidt, jamen så er man faktisk ikke så frygtelig langt fra en ny starter. Og en ny starter, ja, det er jo 2 års garanti på sådan en, ikke? Og så er man godt kørende igen. Så derfor renoverer jeg sjældent starter. Men det vil jeg gøre her i dag, fordi jeg har fået en del henvendelser omkring starter. Nogle har jeg fået her for nylig, og nogle har jeg fået for noget tid siden. Det er bare først nu, jeg er kommet til det. Så jeg tænkte, at vi sammen skulle prøve at se, om vi kunne renovere sådan en starter her. Den her er til en... er det til en etcylindret Intec motor måske, tror jeg. Brix og Stratton. Det er en 14-tands metalgear. Tandhjul her, eller tandkrans her. Ja, tandhjul. Og der er forskel. Nogle har 14 tænder, nogle har 15 eller 16 tænder. Nogle er lavet plastik, og nogle er lavet metal. Den her er lavet metal, og den har 14 tænder. Men det første, vi lige skal have gjort, det er, at vi skal lige have... Sorry. Vi skal lige have det her Bendix-gear skilt ad. Og første udfordring, det er heroppe i toppen. Nu skal jeg lige dreje lidt på skærmen, så jeg også kan se, hvad I kan se. Der sidder sådan en ring herinde, og den skal vi have ud. Og det, kan jeg lige så godt sige, kan godt være lidt en udfordring. Fordi den er... Det er sådan noget med, at man får sig stukket i fingeren de første par gange, man får det gjort og noget. Så vær lidt forsigtig her. Og se, om vi kan komme ind under den. På en eller anden måde. Ja, der var det mest fingeren, det gik ud over. Så. Ja, vi kan vi. Og når den kommer af, hvis den kommer af, så har den det med bare at sige farvel. Den kan bare flyve den her. Og nu hopper den ned på plads igen. Så. Men det her, det kan man øve sig i længe. Jeg havde lidt håbet på, at når nu kameraet var tændt, at vi så kunne få det til at gå lidt mere glidningsløst, men det er sandelig ikke sikkert. Så prøver vi lige med 2 skruetrækkere, og I kan slet ikke se noget, kan I? Men det er simpelthen bare døjer for den ring herud. Det er det. Og jeg vil lige sige, at når I skal bestille reservedel, så køb lige en ny ring, fordi den har det med at vil gå i stykker af det her. Kan man det her? Kan man det her? Det kan man ikke. Plejer jeg ikke at kan. Lige få den der derind. Kan jeg så... Okay.
gør den ikke. Ja, når man holder på det ind, så tror jeg altså, den giver sig. Så, der var den. Så. Det er sådan en grimmert her. Og igen, deri. Sådan en her. Så kommer der sådan en topplade her. Så kommer der en fjeder. Så kommer der en sådan en lidt sjov bøjet skive. Så kommer vores tandhjul her. Der. Så kommer hele vores bendix-gear her. Og det her, jamen, det ser faktisk... Det ser ikke vanvittigt slidt ud, det her. Det gør det ikke. Nå, det tager vi stilling til senere. Vi skubber lige alt det her til side. Her har vi vores aksel inden for motoren. Og vi skal jo have det her skilt ad. Fordi herinde bagved, der sidder den her kulholder, hvor den her sidder fast på, og den skal vi have fjernet. Så vi skal have den her af. Men det jeg lige gør, bare lige for at være sikker på, at jeg ikke mister orienteringen, når det er, at jeg sætter lige sådan nogle maling, jeg har sådan en maling tuschpen-agtig. Sætter lige nogle mærker her. Så har jeg en chance for at kan få det samlet korrekt igen. Som sagt, min erfaring med starter er ikke verdens største, det er det ikke. Vi har to lange bolde, der sidder her i bunden. Sådan en der. Så her har vi en dækplade. Det er noget snasket herinde. Hele det stykke her i plastik, inklusive de to her og det der går ud her, det er et stykke. Når man tager det ud, så hopper kullene ud. Så hvis I ved, I skal genbruge den her, så skal I have gjort et eller andet, sådan I får de kulhold på plads. Der er flere metoder til det. Jeg tror, den nemmeste det er at finde en top, der passer hernede i. Så samtidig med, at I trækker den her op, så skubber I toppen ind. På den måde, der kan man fixere de her fire stykker kul, fordi I skal se, når jeg tager den her ud, jeg vil nemlig ikke fixere den. Så vil I se, at I siger lige, doing, så alle fjederne har skubbet kullene ud af deres holdere. Men for mig er det lige meget, fordi vi skal have skiftet den her del. Så lad os prøve at se, hvad der sker her. Der kom de. Der kan I se, at alle fire de går lige ind og trykker på hovedakslen. Og når vi så trækker mere, så sidder de her. Og det er det her stykke, vi skal have skiftet. Goody. Men som sagt, så kan I se den her. Verdens reneste, det er det ikke. Og det gør også, at vi vil gerne lige have... Der kom vores plade her. Vi vil gerne lige have det her... Nu skal jeg lige se, det er jo magnetisk det her, så det sidder rigtig godt fast, gør det. Sådan. Alt det her. Og det her, det skal vi have gjort rent. Og til det, der vil jeg lige finde noget elektronikrens. Og så får vi lige det her sat op i en bakke. Og så kan vi få skyllet det værste skidt af det her. Så må vi hellere få noget gjort rent. Jeg har købt noget... elektronikrengøring hedder det, og det her det er inden fra Biltema. Det er lige meget, hvor man køber det hen. Det virker lige godt alt sammen. Ja. Og det er noget krads noget, skal jeg lige hilse at sige. Og vi gør lige den her ren med det også. Ja. Så finder jeg lige en børste. Der kom tandbørsten. Som er rigtig god til det her. Så lige for at have noget udluftning, når I bruger det her. Det er noget krasbørstigt noget.
Ja. Så har vi hele vores hus her, hvor der også er en masse snask indeni. Hernede i bunden, nede ved kulden, at der er beskidt. Ja. Kan den komme derover og stå. Så har vi den her del. Og det er sådan, at det her elektronikrens, det skader ikke plastik og vindinger og epoxy og hvad der ellers måtte være. Så det er rimelig sikkert at bruge. Vores kulfætter her, den bliver ikke gå ren, fordi den skal kasseres alligevel. Lige redde min tandbørste her. Så. Det her, det får jeg lige kasseret, det er noget rigtig sort snask. Og så, så giver jeg lige, alle de ting, vi har renset, dem giver jeg lige lidt, lidt trykluft. Og så skal vi lige have et kig på, hvordan de ser ud. Jamen, så har jeg fået sat den del af elmotoren her op i min boremaskine. Bænk, hvad hedder sådan en? Søjlebordmaskine. Og det jeg lige vil gøre her, det er, at jeg vil lige starte den, og så vil jeg lige så forsigtig med noget rundt 400 sandpapir, lige så forsigtig, lige sætte det ind på her, sådan at vi får de her gjort rene. Skal vi hjælpe dig noget på det? Giver det lige lidt mere. Tror jeg faktisk, at det er så godt, som jeg vil gøre den. Lad os komme over på arbejdsbordet igen. Så har jeg lige en ren klud her, og så lige lidt mere af det her elektronikrens. Bare i tilfælde af, at der skulle sidde nogle metalpartikler, hvor vi ikke vil have dem. Og så får det lige lidt luft også. Så har vi på sådan en maskineri her, der har man to akselbøsninger. Og den ene den sidder her. Og der er ikke sådan, der er lidt slid i den, men det må der også godt være. Den skal vi have smurt. På den anden, der sidder i den anden ende, der sidder det i beslaget her og sidder herned. Og der vil jeg simpelthen lige gøre det, at jeg vil lige tage de to her af. Sådan. Og så vil jeg bare lige gå over på bænksliberen på stålbørsten, og så vil jeg gøre selvfølgelig den del her ren, som sidder i, undskyld, i det her hus, men også den del her, hvor vores bendixgear, det kører op og ned. Så det vil jeg ikke lige kede jer med. Jeg går lige over til den roterende stålbørst, og så tænder jeg igen, når den her den er ren. Så blev det her så rent, som jeg kan gøre det. Så lige inden jeg glemmer det, så vil jeg lige sætte de to på her igen. Det vi venter på nu, det er en ny sæt kul og kulholder. Og så skal vi have... Jeg har bestilt sådan et nyt tandhjul, ligesom den her. Men jeg er lidt i tvivl om, hvorvidt jeg skal have den her del også. Det er faktisk en lille smule i tvivl om. Men det finder jeg ud af, og så tænder jeg igen, når vi er klar til at få resten af det her smurt op og få det samlet. Så er der kommet nogle reservedele hjem. Der er kommet et 14-tands metalgear hjem. Hvis nogen af jer skulle ud og have fat i det, og det er den slags, der er i metal, husk at tælle tænderne, så er... reservedelsnummeret her for Brix og Stratton. Og til afløsning for vores gamle kulsæt, så er der kommet et nyt hjem. Og det ligner jo
meget til forveksling det gamle. Bare lidt nyere. Og hvis I har lige præcis den her slags starter, så er det her nummeret på kulden. Men lad os se, hvor starter vi henne? Jeg tror, vi starter med... Vi har den her. Og der skal den her op i, der har vi at styre med. Men inden da, der skal vi lige have, det her smurt lidt. Og der bruger jeg sådan noget, det hedder polyurea fedt. Jeg bruger det også i mange af gearkasserne på mit elværktøj. Det er rigtig godt, så der står i hvert fald det anbefalet til elmotor. Så det må vi jo gå ud fra. Vi skal lige have lidt på her. Og det er egentlig ikke fordi, der skal så meget til. Det er jo et bøsningsleje, det her. Så. Man skal heller ikke overfylde den, fordi vi vil helst ikke have, at der kommer fedt herned på vindinger og de her metaldimser. Som sagt, jeg er ikke så god til det der med eldel, så jeg ved ikke for godt, hvad tingene hedder. Men det er jeg sikker på, at der er nogen af jer, der fortæller mig i kommentarerne. Så skal vi have den her i, og det kan altså godt gå hen og blive lidt spændende. Pas på fingrene, fordi der er jo en magnet herinde, så tingene de kan nogle gange sloges lidt, når det kommer herind. Så sådan. Så hopper den hopper faktisk næsten selv på plads. Jeg har mine vidne mærker her, så jeg synes sådan, det er rimelig godt det her. Så kan vi finde noget at stille den her på, fordi det er sådan lidt... Det er hvad vi kan. Vi kan simpelthen bare lige gå hen til skruestikket. Så er vi kørende her. Så har vi vores nye kul, og til forskel for de gamle kul, så sidder der sådan nogle bøjler her. Vær meget forsigtig med, at I ikke trækker dem ud før tid. Fordi hvis I lægger mærke til, hvordan kullene sidder på de her to, her sidder de helt, der er fjederne udløst. Det er de ikke her. Så man vil dælme ikke udløse dem her før tid, det er helt sikkert. Den her, den skal sidde, der sidder en dyb skrib her. Så den her, den skal sidde herom. Vi vil bare lige have den manøvreret lidt på plads. Kom så, søde dig. De der klips der, de kan godt nogle gange være lidt i vejen. Så må de bare hoppe op her efterhånden, som vi trykker ned. Sådan, det gør de faktisk også. Så, en med den ene, af med den anden. Gem dem her, fordi de er rigtig rare at have, hvis man skal have sådan en her ud en anden dag. Så de her, de ryger over i den hemmelige skuffe med hemmelig værktøj. Sådan, så er den på plads. Så skal vi have, hvad? Vores bundplade her. Nu skal jeg lige se. Mit vidnemærke, det er lidt forsvundet her, men jeg ved jo, at jeg har hullerne her til de der lange bolte, der går igennem der. Det er nok her, tror jeg. Men lige inden vi gør noget, så skal den her også lige have noget fedt. Og her skal man i hvert fald slet ikke smøre for meget på, fordi vi har jo de her koverdele, der sidder lige herinde. Og dem vil vi i hvert fald ikke have, at der kommer noget fedt nede på. Skal man huske på, som sådan en starter, den kører selvfølgelig, det er en elmotor. Den her, de kører sådan rimelig hurtigt rundt, men den gør det jo ikke ret meget. Den kører jo ikke så mange omgange som sådan en elmotor, der bare er tændt kontinuerligt. Så lad os prøve at se, hvad der sker her. Sådan der. Yes. Dut. Så havde vi vores bolde. De var her. Lad os prøve at se, om vi kan få dem til at passe i noget. Skal sådan lige føle sig lidt frem en gang imellem. Vi kan lige rotere lidt med tingene. Der. Begyndte den at bide.
Der kom den anden. Og det her, det er en 5/16 del. Jeg tror 8 mm kan vel egentlig også gøre det. Skal vi lige teste det? Yes, i det her tilfælde, der kan en 8 mm også gøre det. Så. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud herom. Jo jo. Motoren kan køre rundt af det hele. Godt. Så kan vi godt komme om og flytte kameraet igen, så vi kan komme om på plads. Så skal vi lige have kigget på startergearet. Vores aksel her til startergearet. Der er to udskæringer her. Vi kan også se den form, den har her. Så den her, den skal ikke, der er ikke noget friktion her. Den skal ikke smøres, men jeg gør det alligevel. Og det gør jeg simpelthen for at undgå rust. Der kommer bare lige et tyndt lag på den aksel her. For at vi ikke får rust ned på et tidspunkt, hvis det skulle være sådan. Det her, det havde jeg jo. Jeg skal lige sige, den her plastikfætter her, den skal heller ikke smøres. Hvor blev du af? Der skal du sidde. Den skal ikke smøres, endelig ikke, fordi hvis man smører den, så samler den skidt op. Og det her, det er plastik. Og det er plastik indeni her, de der sjove her. Og smøremiddel og støv og sand, ja, det er flydende sandpapir, og så slider det bare sig selv op. Så vi sætter den nye på. Jeg skulle lige vise jer forskellen her. Hvis I kan se, hvor meget, det ved jeg ikke, om kameraet kan fange det, hvor meget slup der er her. Der er altid været noget slup, men der er ikke nær så meget slup i den her. Plus, at jeg var godt nok inde at se på det, jeg har optaget før, men jeg havde egentlig ikke lagt mærke til det, da jeg lavede det. Kan I se, der lige knækket et stykke af en tand her. Og det der, det er begyndelsen til enden. Kransen på motoren, det er metal. Når først sådan en her, den får en skade, så går der ikke ret lang tid, så får den næste tand en skade, og så siger det lige, og så har vi ingen tænder på den her. Så det her, det tror jeg, det er ganske udmærket, at den bliver skiftet. Og den går egentlig ganske fint her. Sådan. Yes. Så havde vi nogle fittings og fjeder og skiver og vores kære lille låsering her, som vi nok skal komme op og slås med. Så skal jeg lige se. Vi skal først have fjederen på. Og så skal den her ring her, den skal sidde her. Der. Og så skal den her nedover. Yes, den skal den der. Fordi det er meningen, den fjeder, den skal være med til at hjælpe det her hjul med at komme tilbage. Så er der den her. Hvordan får vi den tilbage? Jamen, under normale omstændigheder, så er det nogenlunde lige så bøvlet, som det er at tage den af. Men jeg har et værktøj, som jeg gerne vil vise jer. Faktisk rimelig handy. Det ser sådan her ud i den ene ende, og så er der bare et rundt hul i den anden. Og det er den her ende, vi skal bruge. Værktøjet, det kommer fra Brix & Stratton, og det hedder det her. Så hvis det er noget, I gør i det her, så er det måske ved at få fat i den her. Det man gør, det er, at man lægger sin ring her i. Håber jeg. Kan I godt være, den ring her, den måske har udvidet sig bare en anelse. Så kan vi lige prøve lige at klemme den. Bare lige et hyggeklem. Ikke, au, pokker, pas på fingeren. Ikke noget vildt. Bare lige. Jeg tror, det var lidt bedre, når den lige kommer ind på plads. Yes. Så kan I se, ringen den ligger deri. Og så gør man simpelthen det, man sætter den ind over her. Og så trykker man nedad. Man kan også godt tage en hammer, og så bliver nødt til det. Og i blik finder lige en hammer. Og så lige tap den lige så forsigtigt. Sådan.
så sidder vores ring dernede igen. Det eneste, jeg vil give en lille smule smørmiddel, og det er meget, meget, meget sparsomt, det er lige her i toppen, fordi den her, den kan godt køre omkring det her, og så for at undgå rust. Så jeg finder lige noget, vi lige kan sprøjte den med. Jeg har bare lige noget, en lille smule sådan noget, lidt sejt spray, hvad hedder det? Det giver sådan en sej hinde, som efter sigende, når den tørrer ind, ikke skulle tiltrække støv. Sådan. Og tingene kan køre. Yes. Så er det sådan med sådan en ny motor her. Det passer ikke. Med en brugt motor, det er lige meget. Når man har sat ny kul i, så skal man lige køre motoren til. Og det vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg gør. Nu har jeg kun de her krokodillenæbsledninger, og de er faktisk lige klein nok til den opgave her, men jeg håber ikke, vi smelter dem. Så tager vi vores negativ, sætter på der, finder et godt sted her, lige så for det bider godt der. Sådan. Så tager vi vores positiv her. Og når jeg rører den der på, så begynder den her at køre. Og jeg lader den lige køre i nogle sekunder, lige for at kullene de kan vende sig til der, altså få lidt form og få komme på plads og sådan noget. Så det her, det kan både gnister og alt muligt, så lad os prøve at se, hvad der sker. Vi prøver at stille den op, så kan vi lidt nemmere se måske, hvordan den her, den hopper op og ned. Nå, kan du hoppe ned igen? Altså, det er et problem, den ikke hopper selv ned, fordi vi har jo tandkransen gående heromme, og lige så snart motoren starter, så begynder den jo at hoppe fremad, så får den her bare lige en tur nedad. Sådan. Ganske udmærket. Ganske udmærket. Det var... vi mangler én ting. Den famøse møtrik her. Den er vi nødt til at stjæle over for den gamle, fordi, tro det eller ej, den her, den har sit eget Brix og Stratton nummer. Den kommer sandelig ikke med i pakken. Så i stedet for at købe en ny, så valgte jeg nu at genbruge den gamle. Det var renovering af en elstarter til en, det her det var en, 14, 15 hestes, 16 hestes måske, encylindret Brix og Stratton, den model, der har metalhjul her. Og den her, det sker med den her, det er, at den ryger over i skuffen, til når jeg engang har et af mine egne projekter. Og så tror jeg, at det her det er en ganske habil starter til det. Jeg skal lige sige, inden I går i gang med det her, de her stumper her, og den her, de er ikke helt billige. Og skal man ind og have et helt ny Bendix-gear herinde, så bliver det heller ikke billigere af det. Og hvis man så samtidig ikke har prøvet det før, og er lidt usikker på, om man kan og ikke kan, så ved I hvad? Så køb en ny starter. Fordi en ny uoriginal starter er ikke vanvittigt meget dyrere end alle de her stumper, der kan gå i sådan en her. Og så er det faktisk bare at... Tag ledningen af her. Husk at bruge den eneste møtrik som modhold. Ellers så sker der jo det her, at den her, den kan give sig. Og når den kan det, så får man en dårlig forbindelse, skråstrej kortslutning herinde. Eller, det er ikke en kortslutning, men det er en dårlig forbindelse. Og så kører skidtet bare ikke ret godt. Det kan også slå gnister og alt muligt. Så... Hvis I ikke har prøvet det før, I er lidt usikker, så start med at købe en ny starter og sætte den på. Jeg gør normalt ikke det her, hvis en starter er defekt. Men mindre der kommer en model ind, hvor starteren koster en formue, det ser man nogle gange på Kohler motor. Der er starterne
hæslige dyre. Det er de, det er ikke så slemt igen til en til en Brix og Strasser, ikke til en encylinder i hvert fald. Så der er det overkommeligt, og jeg vil skyde på eller våge påstå, at bare man har en ordentlig værktøjskasse, og man har prøvet at bruge en skruetrækker før, så kan alle med lidt omtanke skifte sådan en motor. Og ombygge den her, jamen det er jo ikke fordi det er svært, det har I jo lige set, men det er lidt træls, hvis man har fået købt stumperne, og så går der et eller andet i stykker, mens man prøver at sætte den i stand, og så skal man starte forfra. Og ja, så hvis man skal videre med at slå græs eller bruge havetraktoren, så er det måske bedre bare at købe en ny starter. Og som sagt, jeg tror, jeg har nævnt det i en af de tidligere videoer, de fleste af de forhandlere, der er på nettet i dag, jamen de starter, de sælger, de er gode. Sådan en her, den koster en uoriginalt en, det ved jeg ikke, 13, 14, måske 1500 kroner. Og dem man får, dem jeg har set i hvert fald, jeg kan ikke prøve at handle med alle, men dem jeg har set, det har været i ganske udmærket kvalitet, og mange af dem også i kendte eftermarkeds mærker. Så det tror jeg ikke, man skal være så nervøs for. Der, hvor man skal passe lidt på, det er, hvis man køber sådan noget her på eBay, for lige at spare de sidste 200 kroner. Lad være med det. Det kommer der ikke noget godt ud af. Så får I sådan en rigtig Kina starter, som enten ingen power har, eller som ikke holder ret længe. Så hvis man er i dyb tvivl, så køb en original. Den er bare lidt dyrere. Jeg vil våge påstå, at de mærker fra Rotary, eller der er på stykker, når jeg ikke kan huske, hvad hedder, som laver de her. Det er ganske udmærket. Det er det. Yes! Jamen, jeg håber, I har fundet ud af videoen. Jeg håber, I synes, det var interessant at se, hvordan man kan renovere sådan en starter. Jeg vil våge påstå, at det kan alle binde an med lidt forsigtighed. Det sværeste, synes jeg, i den her, det er den lille klips, der sidder her, fordi den kan være rigtig træls med at gøre. Den koster ikke ret meget, så man kan bare bestille en med, hvis man skal i gang med opgaven, men pas på fingrene, fordi man kan meget let stikke sig her. Som sagt, hvis I synes, det var interessant, så vil en tommel op jo være super fedt, hvis I kigger med og ikke abonnerer på Hobbymotor. Jamen, hvis I gør det, og I giver klokken ned i højre hjørne et tryk og sætter notifikationerne til alle, jamen så får I besked hver eneste gang, jeg uploader en video. Jeg plejer at sige, at jeg uploader en gang om ugen, og det er om lørdagen kl. 10, og det prøver jeg virkelig at holde mig til. Og en gang imellem, så tager det overhånd for mig, så har jeg også nogle videoer, jeg uploader i løbet af ugen, typisk om onsdagen. Men dem er der ingen garanti på, forstået på den måde, at jeg garanterer ikke, at jeg uploader hver onsdag. Men jeg tør godt love, at jeg gør mit allerbedste for at uploade hver eneste lørdag. Indtil at vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I jo have det rigtig godt. Hej!